Ja, sæsonen første an. Det blev så en pibern. En rig, en blodfarvet mænd. Smuk blod. Hold da kæft. Jeg ved ikke om det er en kandagås. Det tror jeg snart det er en ungen mand. Det er en... Jeg er sikker det er en krydsning. Hold da op. Og andet kom det der. Fint for det. Det var en sten der. Lige før man kunne blive til en vandmand. Ej, det er lækkert det her. Og ja, jeg skøjte noget vand. Det er nok mange, der vil sige. Hvorfor skøjte du noget vand? Ja, det gør jeg nu. Sådan er det bare. Yes. Hold da op. Så løb den som en kandagås. Og ja, det har vi den. Hold da op. Og se. Det er så en, det man kalder for en krydsning mellem en kandagås og en rågås. Ej, hvor flot. Ej, hvor flot. Hold da op, Hegelej. Sådan der, hold da op. Men må jeg sige, jeg er stadigvæk min første kandagås til gode. Men nu her er der en halv kandagås og en halv grågås. Hold da op, jeg er glad. Hvad sagde? Jeg
prøv at se. Er den ikke smuk? Jo, fanden er den smuk og flot. Nej. Første tur over den her sæson. Og så starter den så flot. Jeg er fandme stolt. Nu er sæsonen den er reg. Se den flot morgen. Hey. Super. Ja. Fin bryste. De skal nok gå godt i mausen. Så er de klar til at blive til en rigtig dejlig lækker middag. Så. Tak for det, Gås.